mal. Tom. Jeg har altid været den her torse, der skred og rejste ud og var fra alle mulige farlige steder. The other journalists, they don't do it. They don't put themselves in that much risk, but you did it. I have 4 kids at home. They need me back. I need to make money for them. Og det har også altid givet mig sådan en eller anden ro, at jeg vidste, at worst case scenario, altså, så havde de deres mor. Min ekskone er blevet skidesyg. Hun har fået kræft i hjernen. Vi står med en meget, meget alvorlig diagnose, som i yderste konsekvens kan betyde, at hun ikke overlever. Det ved børnene, og det ved hun, og det ved jeg. Jeg synes ikke rigtig, at jeg er stressen. Nej. Den ser da meget pæn ud. Den ser sådan lidt mere ud. Den er blevet pink. Den ser da meget sådan lidt rock'n'roll ud. Du kan se, den er hvid og rå. Du ved, at hvis rå blandes med hvid, så bliver lysrødt, far. Ja, det vidste jeg ikke. Så, søske. Vi ses, far. Love you. Ses om en uge. God tur, ja. Se, knægt. Ja.